Brøndby. Michael Laudrup, Eddie Sands. Han kender godt navnene. Den næste uge skal han træne på de samme baner som nogle af de mest berømte tidligere Brøndby-spillere. 11-årige Tycho Collins er kommet hele vejen fra Kina for at blive bedre til fodbold. I'd like to achieve playing for the club. Derfor skal fodboldskoene snøres ekstra godt, før Tycho skal træne sammen med Brøndbys U12-hold. Med en amerikansk far og en kinesisk mor er Tycho allerede international. Men der er stadig brug for hjælp, når træningen foregår på dansk. The coaching is good, and they would usually first speak Danish and translate to me. I Shanghai træner Tycho på Ebbe Sands fodboldakademi 4 gange om ugen. Tychos træner er tidligere cheftræner for Brøndbys U19-hold. Han er overbevist om den 11-årige drengs talent. Han kan lave mål, først og fremmest, så det er rigtig vigtigt i fodbold i dag selvfølgelig. Jeg har set ham lave 10 mål i en kamp. Så i kinesisk regi er han en født målscorer, og nu vil vi gerne teste ham i europæisk regi og sige, hvad kan han, når han møder de allerbedste. Og testet bliver Tycho også. Det er heller ikke alle ting, der går lige let under træningen, men så er det godt, at man har far med på sidelinjen. He's trained at football since he's about 6. Trained really hard, and luckily he have the opportunity to come train with such a famous club, and it's a great experience. Indtil videre er der ingen planer om, at Tycho skal have fast plads på Brøndbys U12-hold. Mads Davidsen håber dog, at Tychos prøvetræning kan blive startskuddet til et dansk-asiatisk samarbejde. Selvfølgelig vil vi gerne på længere sigt etablere et samarbejde med nogle danske klubber og have en talentfabrik kørende, der leverer gode spillere til Europa. Fodbold er nemlig ikke en stor sport i Asien, men det håber man på at ændre gennem Ebbe Sands fodboldakademi. Kina, der bor 1,4 milliarder mennesker. Og fodbold er meget, meget nyt. Det er lidt ligesom at komme til Danmark i 80'erne, hvor det hele var lidt nyt, og man ligesom ledte lidt efter, hvad for en model skal vi køre efter. Derfor har vi kæmpe muligheder for at finde et uopdyrket marked i Kina. Fodbolden har i hvert fald fået fat i en kineser, der også har en backup-plan, hvis kontrakten med Brøndby ikke bliver til noget. To play on the same team as my favorite soccer player. Tychos fodboldidol er dog langt fra dansk. Han hedder nemlig Cristiano Ronaldo. Tycho skal måske også træne sammen med FC Nordsjællands U12-hold, mens han er på besøg i Danmark. En mindre lastbil trillede